Chefen får panik af den arabiske milliardæren, der svarer vagtmesterens datter på perfekt arabisk og overrasker alle. Før vi dykker ind i historien, like igen en kommentar nedenfor og fortæl os, hvor du ser fra. Nyt historien. Michael Roberts tørkede svetten fra panden, mens han observerede den svarte limousinen stoppe på Meridian bedriftspladsen. Gennem guld til tak vinduerne på 15. etage kunne han se morgensolen reflektere i køretøjets polerte overflade. Hændene hans ristede let, mens han justerede slipset for 3. gang på 5 minutter. Dette er det, hviskede han til sig selv, den største aftalen i min karriere. Hejsen Pep og Michaels mage sank. Ahmad al-Rashid, den saudiske milliardæren, som alene kunne redde hans kriserammede teknologiselskab, var i færd med at gå gennem de dørene. Problemet, tolken de havde lejet, meldte sig syg i sidste øjeblik, og Michaels spansk fra videregående skole ville ikke hjælpe ham med arabisk. Mahogny-dørene til konferencerummet åbnede sig, og der var han. Ahmad al-Rashid stod høj og værdig, hans gråmelerte skæg perfekt trimmet, iført en perfekt skræddersyet marineblå dress. Hans mørke øjne undersøgte rummet med selvtilliden til en mand, som ejede halvparten af oliebrøndene i Midtøsten. Fred være med dig, sagde Ahmad varmt på arabisk og strakte hånden mod Michael. Michael følte ansigtet sit miste al farve. De arabiske ordene hængte i luften som en fremmed sang, han ikke kunne forstå. Han åbnede munden, men ingenting kom ud bortset fra et kvalt, hey, velkommen. Ahmads øjenbryn krympede let. Han gentog noget på arabisk og gestikulerede mod præsentationsmaterialet spredt over konferencebordet. Michael kunne føle karrieren sin glide under for hvert sekund af ubehagelig stilhed, som passer det. Jeg beklager, herr al-Rashid, vor tolk. Det var en nødsituation, stammede Michael. Stemmen hans svigtede som en tenåringsguds. I det øjeblikket fangede det mygge knakket af joggesko på marmorgulvet alles opmærksomhed. Leila Martinez, 7 år gammel, dukkede op i døråbningen. Hendes mørke krøller gyngede, mens hun holdt farens hånd. José Martinez, nattevagtmesteren i bygningen, prøvede tydeligt at gå raskt forbi uden at forstyrre det vigtige møde. Papa, vent, hviskede Leila, men stemmen hendes ekkoede i det stille rummet. Ahmad snudede sig mod lyden, og hans strenge udtryk mygnede, da han så Jenta. Så skete noget ekstraordinært. Hej, sir, sagde Leila tydeligt på perfekt arabisk. Hendes lille stemme fyldte rummet. Jeg beder om undskyldning for forstyrrelsen. Trænger de hjælp med oversættelse? Rummet blev helt stille. Ahmads øjne vidte sig i fuldstændig chok. Michaels kæve faldt bogstaveligt talt ned. José så på datteren sin, som om hun netop havde udført magi. Ahmad knælte sig ned til Leilas øjehøjde. Ansigtet hans åbnede sig i det første ægte smilet, nogen havde set fra ham den morgen. Snakker du arabisk, lille? Spurgte han varsomt på sit morsmål. Ja, sir, jeg har lært mig selv. Jeg elsker sprog, svarede Leila på flyttende arabisk med selvtilliden, som bare barn besitter. Michael stirrede desperat mellem dem, forstod ingenting, men følte, at noget mirakuløst skete. Hvordan kunne datteren til denne vagtmesteren snakke flyttende arabisk, når hans millioner dollars selskab ikke engang kunne skaffe en ordentlig tolk? Ahmad rejste sig langsomt. Blikket hans bevægede sig fra Leila til José, det retter til Michael. Milliardærens udtryk havde forvandlet sig fuldstændig. Det var noget dybere i øjnene hans nå. Overraskelse, nysgerrighed og kanskje noget, som lignede genkendelse. Denne lille englen, så Ahmad på engelsk med accent, men tydelig, tilbød sig netop at hjælpe til med at oversætte mødet vort. Michael frøs, mens Ahmad snakkede direkte med Leila på arabisk, stemmen hans venlig og varm. Den 7 år gamle Jenta lyttede opmærksomt. Hendes lille hoved tippede, mens hun behandlede hvert ord med bemærkelsesværdig fokus. Hendes mørke øjne forlod aldrig Ahmads ansigt, og Michael kunne se hende oversætte mentalt selv, før hun åbnede munden. Han siger, at han er vældig imponeret over selskabets forslag, oversatte Leila, og så på Michael med lyse og selvsikre øjne. Men han vil vide mere om deres forpligtelse til familieværdier og samfundsstøtte.
Han siger, at i hans land bygges forretninger på tillid mellem familier, ikke bare mellem selskaber. Michaels hjerne rejsede. Dette var ikke i nogen af hans forberedte diskussionspunkter. PowerPoint-præsentationen hans havde fokuseret helt på fortjeneste og markedspenetration. Sig til ham, at vi tror på at støtte arbejdende familier, og at vores ansatte er vores største værdipapir. Vi tilbyder helsefordeler og fleksible timer for forældre. Laila snudede sig til Ahmad og snakkede flyttende på arabisk. Udtalen hendes var så naturlig, at den virkede umulig. Hun var bare 7 år gammel. José stod i hjørnet, hans slidte hænder holdt rundt vagtmestervognen og observerede datteren sin med en blanding af stolthed og fuldstændig forvirring. Han havde opdraget dette barnet, lavet frokost til hende hver morgen, hjulpet med lektier, men opdagede, at hun havde talenter, han aldrig vidste eksisterede. Ahmads svar var længere denne gangen. Hændene, han gestikulerede, mens han snakkede med økende animation. Han virkede mere afslappet nu, som om han oversætter, som virkelig forstod begge sprogene, havde frigjort ham til udtrykke sig fuldstændig. Laila lyttede nøje og stilte af og til opklarende spørgsmål på arabisk, som fik milliardæren til åle med ægte glæde. Han vil vide om manden i hjørnet, sagde Laila og pegte på faren sin. Han siger, at pappa har venlige øjne og hændene til nogen, som jobber hardt. Han spørger, om pappa jobber her og vil vide, om selskabet behandler pappa retfærdigt. Michael følte svette danne se på panden igen. Det er José Martinez, hvor vedligeholdsleder for bygningen, sagde han raskt og prøvede at få Josés stilling til at høres vigtigere ud, end den egentlig var. Ahmad gik til José med målrettede skridt og strakte hånden sin med respekten, han kunne have vist en anden leder. Du har opdraget en bemærkelsesværdig datter, sagde han på engelsk. Accenten hans fik ordet til at høres formelt, men oprigtigt ud. José tog milliardærens hånd med arbejdsharde fingre, som talte om år med hardt arbejde. Tak, sir. Jeg forstår ikke, hvordan hun kender sproget dit. Dette er første gang, jeg hører hende snakke arabisk. Heller ikke jeg, svarede Ahmad. Hans mørke øjne studerede Josés ansigt med nysgerrig intensitet, som om han prøvede at løse et puslespil. Men det er noget kendt ved der begge, noget jeg ikke kan identificere. Laila trak i Ahmads dyre jakke med den enkle selvtilliden, som bare barn besitter. Sir, vil de se præsentationen nu? Jeg kan hjælpe til med at oversætte alt, og jeg lover, at jeg ikke mister noget vigtigt. Da Ahmad kom tilbage til konferencebordet, lade Michael mærke til noget rart. Milliardæren fortsatte at se på José, udtrykket hans tankefuldt og let forstyrret, som om han prøvede at huske noget vigtigt. Og José, vanligvis selvsikker til trods for sin beskedne stilling, virkede usædvanligt nervøs og skiftede vægt fra den ene foten til den andre. Papa, hvorfor rister du? Hviskede Laila højt nok til, at alle hørte. Ahmads hoved hævet, se bråt ved Josés reaktion. Vagtmesteren blev helt blæk. Ansigtet hans mistede al farve, som om han havde set et spøgelse. Den næste timen gik som en drøm for Michael. Med Lailas hjælp gik præsentationen mere smidig end noget forretningsmøde, han nogensinde havde ledet. Ahmad stillede detaljerede spørgsmål om teknologien deres, finansielle prognoser, ekspansionsplaner og strategier for at beholde ansatte. Men Michael kunne ikke undgå at lægge mærke til, at milliardærens opmærksomhed fortsatte at drive til José, som holdt sig stille i baggrunden, af og til justerede forsyninger på vognen sin, men mest bare observerede datteren sin med forbavselse. Konferencerummet føltes anderledes nu, ladet med en energi, som ikke havde noget med forretninger at gøre, og alt med mysteriet, som udfoldede sig foran øjnene deres. Laila bevægede sig mellem sprogene som en erfaren diplomat, aldrig nølende, aldrig snublet over komplekse tekniske termer, som ville udfordre selv professionelle tolker. Datteren din er absolut ekstraordinær, sagde Ahmad til José under en kaffepause, stemmen hans fuld af oprigtig beundring. Hvor længe har hun studeret arabisk? Hun snakker med en accent, som antyder år med formel træning. José tvindet, se ubehagelig, vagtmesteruniform, pludselig føltes malplaceret i det elegante konferencerummet.
Ærligt talt, sir. Jeg vidste ikke, at hun kunne snakke før i dag. I morges drog hun til skolen og snakkede bare engelsk og spansk. Jeg er like chokket som dem. Ahmads øjenbryn hævede sig i vantro. Det er umuligt. Hun snakker med flyttenheden til nogen, som har studeret i år, muligens med morsmålstalere. De grammatiske strukturerne, hun bruger, er sofistikerede, avanceret niveau. Jeg lærte fra YouTube, kom Leila ind, stolt og hoppede forhåbentlig med i samtalen deres. Og fra bøger på biblioteket. Frøken Patterson, bibliotekar, hjælper mig at finde sprogbøger. Hun siger, jeg har en gave for at fange op lyder og mønstre. YouTube, gentog Ahmad, stemmen hans vantro. Du lærte arabisk fra YouTube-videoer. Ja, jeg begyndte med spansk, fordi det er det, pappa snakker hjemme med mig. Så prøvede jeg fransk, fordi det høres ud som musik. Derefter arabisk, fordi jeg mødte nogen, som trængte hjælp, og jeg vil forstå dem bedre. Arabisk er det vakreste sproget. Det er som synge, når folk snakker, det er rigtigt. Michael fulgte denne udveksling med økende forbavselse og en spirende erkendelse af, at hans Harvard MBA ikke havde forberedt ham på dette scenarie. Et 7 år gammelt barn, som potentielt reddede fremtiden til selskabet hans med færdigheder, hun havde lært, sig selv ved hjælp af gratis internetressourcer. Hvor mange sprog snakker du, lille? Spurgte Ahmad og knælte se ned til Leilas niveau igen. Den dyre dressen hans krøllede se, mens han koncentrerede sig helt om svaret hendes. 5. Spansk, engelsk, fransk, arabisk og lidt portugisisk. Jeg jobber med mandarin etterpå, fordi jeg vil læse kinesiske historier på deres oprindelige sprog. Josés ansigt viste en kompleks blanding af stolthed og bekymring. Leila, du har aldrig fortalt pappa om al denne studien. Når har du tid til alle disse sprogene? Du jobber så hardt, pappa. Du er altid trøt, når du kommer hjem fra natskiftene dine. Jeg ville ikke plage dig med leksene mine, sagde hun enkelt, som om at dedikere sig til at mestre flere sprog bare var vanlige lekser. Ahmad rejste sig langsomt, udtrykket hans blev mere tankefuldt og intenst. José, kan jeg spørge, hvor familien din oprindeligt kommer fra? Mexico, sir. Liten byen af Guadalajara. Ingenting specielt. Og kun af de... Josés ansigt mørknede med gammel smerte. Hun døde for 3 år siden. Kræft. Vi kæmpede i 2 år, men... Stemmen hans dabbede af. Ahmads udtryk mygnede med oprigtig sympati. Jeg beklager. Du opdrager Leila alene. Ja, sir. Vi har det bra. Hun er en snil jente. Men Ahmad studerede Josés træk mere intenst nå. Øjnene han smalnede, som om han prøvede at matche Josés ansigt med en erindring, og Michael kunne se tandhjulene snurre raskt i milliardærens hjerne. Den kvelden i deres lille lejlighed satte José på den brugte sofaen og observerede Leila ved køkkenbordet, omringet af bibliotekbøger, udskrevne sider fra netsteder og en slitten bærbar datamaskine, han havde købt brugt for 2 år siden. Synet fyldte ham med en blanding af stolthed og skam. Stolthed over datterens utrolige færdigheder og skam over at have været så fokuseret på overlevelse, at han havde gået glip af at se hende udvikle disse fantastiske talenterne. Datteren min, hvis pappa denne YouTube-læringen, sagde han varsomt, og lagde til side arbejdsskemaet fra ejendomsforvaltningsselskabet, han gennemgik. Leilas ansigt lyste op som julemorgen, mens hun ivrigt trak op netleseren sin. Se, pappa, dette er professor Hassan fra Universitetet i Kairo. Han underviser i arabisk gratis for alle, som vil lære. På skærmen forklarede en venlig professor med grånende hår og venlige øjne arabisk grammatik ved hjælp af en tavle dækket af flytende skrift. Leila fulgte uden anstrengelse, udtale ordene perfekt og tog nøje notater i en sammensætningsbok fuld af hendes organiserede håndskrift på flere alfabeter. Jeg ser videoerne hans hver dag efter skolen, mens du er på job, forklarede hun praktisk. Først gør jeg vanlige lektier, så studerer jeg sprog og øver med disse sprogappene. Hun viste telefonen sin med flere sproglæringsapper, hver viste imponerende fremgangssekvenser. José følte et skarpt stik af skyld gå gennem brystet. Han havde jobbet dobbeltskift for at betale regningene og holde dem i deres beskedne lejlighed,
Ofte etterlot Leila alene om kvælden med bare en mikrobølgeovnsmiddag og instruktioner om at ringe fru Rodriguez ved siden af, hvis hun trængte noget. Han havde ingen anelse om, at hun brugte den ensomme tiden på at blive et sproggeni. Når begyndte dette datteren min, spurgte han, stemmen hans tyk af følelser. Leilas udtryk blev alvorlig, ældre end årene hendes. Husker du, da mamma var syg, og vi måtte vente længe på sygehuset? Det var en liten arabisk jente, der hvis bedstefar bare snakkede arabisk. Hun gråt, fordi hun ikke kunne forstå legene, og bedstefaren hendes kunne ikke hjælpe hende. Jeg ville snakke med hende for at hjælpe hende se mindre red, men jeg kunne ikke forstå noget af det, de sagde. Så begyndte jeg at lære. Josés øjne fyldtes med tårer, han prøvede at skjule. Selv som 4-åring, midt i sin egen families krise, havde Leila ønsket at trøste et andet barn ved at lære sproget deres. Den generøse ånden, hun havde arvet fra moren, sin fortsatte at overraske ham. Jeg lovede mig selv den dagen, at jeg ville lære arabisk, så jeg kunne hjælpe folk, som ikke snakker engelsk, fortsatte Leila. Stemmen hendes bar en beslutsomhed, som virkede umulig hos nogen så ung. Som du hjælper mig med spansk, når jeg glemmer ord, eller når jeg vil snakke med bedstemor på telefonen. Men hvorfor fortalte du ikke pappa om al denne studien? Leila så ned på bogen sin, pludselig så vældig liten ud. Du var så trist efter, at mamma døde. Du gråter fortsat nogle gange, når du tror, jeg sover. Jeg vil ikke give dig flere ting at bekymre dig for. Jeg tænkte, at hvis jeg kunne lære at hjælpe andre folk, kanskje det ville gøre mamma stolt af os. José trak datteren sin ind i fanget, holdt hende fast mod brystet, mens tårerne strømmede frit ned over kinderne hans. Hun havde beskyttet ham selv som barn, prøvede at bære sine egne byrder, mens han kæmpede med sorg og økonomisk pres. Datteren min, du trænger aldrig at skjule gavene dine fra pappa. Jeg er så stolt af dig, jeg kan knapt puste. Mamma ville også være stolt. Mens han lagde hende i sengen den kvelden, kunne ikke José kvitte se med følelsen af, at mødet med Ahmad al-Rashid kom til at forandre alt. Men han havde ingen anelse om, hvor mye verden deres var i færd med at forandre sig. Næste morgen kom Ahmad tilbage til kontorbygget tidligere end forventet. Michael mødte ham i lobbyen 7:00 om morgenen, mens han havde en animeret samtale med José, mens vagtmesteren fuldførte de sidste af natskiftopgavene sine. Milliardæren lænte sig mod Josés vogn, som om de var gamle venner, og ignorerede den komfortable læderstolen i venterummet helt. Herr al-Rashid, jeg forventede ikke dem før 9:00, sagde Michael, og skyndte se, mens han prøvede at knippe jakken sin, som var hastig på. Jeg ville snakke med José og Leila igen, før vi fortsætter forretningsdiskussionene vore, svarte Ahmad. Tonen hans antydede, at denne samtalen var lige vigtig som enhver $millioner-aftale. Jeg håber, de ikke har noget imod den tidlige timingen. Leila hoppede op fra der hun sat på en lobbybænk, skolesækken hendes hængende over et skulder og ansigtet hendes lyste med energien, som bare barn besitter om morgenen. God morgen, herr Ahmad. Sov de godt? Papa siger, de bor på det fancy hotellet i centrum. Vældig godt, tak, og vær snil, kald mig onkel Ahmad. I min kultur er det slik, vi henvender os til familievenner. José blev synlig anspændt ved denne forspørgslen. Hånden hans greb rundt moppen, og Michael lagde mærke til reaktionen med økende nysgerrighed. Leila, jeg har nogle spørgsmål til dig, fortsatte Ahmad, og knelte se ned til øjehøjde med hende. I går, da du oversatte, brugte du nogle vældig specifikke arabiske fraser, formelle forretningstermer og kulturelle udtryk. Hvor nøjagtigt lærte du dem? Fra videoerne hovedsageligt. Professor Hassan underviser i forretningsarabisk på torsdager, men også fra fru Khalil i butikken på hjørnet. Hun lærte mig, hvordan man siger tak og undskyld rigtigt, og hvordan man viser respekt til ældre. Ahmads øjne udvidede se med interesse. Fru Khalil, hun er fra Libanon. Hun kom hit for 20 år siden med manden sin. Hun siger, jeg har godt øre for arabisk udtale, at jeg høres næsten ud som en morsmålstaler. Nogle gange, når pappa sender mig for at købe dagligvarer, snakker hun bare arabisk med mig for at hjælpe mig øve.
Ahmad snudede se til José med et udtryk af økende intriger. Datteren din har øvet med morsmålstalere. Tillot du dette? Jeg vidste ikke, indrømmede José og følte sig mere og mere, som om han havde levet med en fremmed. Leila, hvorfor fortalte du ikke mig om fru Khalil, som underviste dig? Du siger altid at ikke plage folk med problemerne vore, papa, men fru Khalil ligger at undervise mig. Hun siger, jeg minder hende om barnebarn i Beirut, og at å lære mig arabisk hjælper hende at føle, se mindre hjem. Ahmads udtryk blev mere intenst, næsten presserende. José, jeg må spørge om noget vældig personligt, og jeg håber, du tilgiver nysgerrigheden min. Hvad var morens dit pikkenavn? Spørgsmålet traf som lyn fra en klar himmel. Josés ansigt blev hvidt som papir, og han trak se tilbage, som om han fysisk havde blivet truffet af ordene. Hvorfor? Hvorfor spørger de det, sir? Stemmen hans kom ud kvalt, næsten uhørlig. Venligst bare svar på spørgsmålet. Det er vigtigt. José så rundt i lobbyen, som om han ledte efter en rømningsvej, derefter til Leila, som observerede de voksne med økende bekymring og forvirring. Stemmen hans kom ud som bare en hvisking. Salamanca, Maria Salamanca. Ahmads øjne udvidede sig dramatisk, og for et øjeblik så han ud, som om han havde set et spøgelse genopstå fra de døde foran sine egne øjne. Ahmad så på José i det, som føltes som en evighed. Ansigtet hans gik gennem vantro, genkendelse, chok og noget, som lignede dybt tristhed blandet med glæde. Hændene hans ristede let, mens han nåede lommer på jakken. José, hvad hed bedstefaren din? Stemmen hans var knapt kontrolleret, som om han kæmpede for at holde følelserne under kontrol. Sir, jeg forstår ikke, hvorfor de stiller disse spørgsmålene. Venligst, dette er vigtigere, end du kan forestille dig. José så nervøst på Leila, som observerede de voksne med økende bekymring. Hendes lyse morgenenergi forsvandt i bekymring. Navnet hans var Antonio Salamanca. Men siger, han døde, da jeg var vældig ung, kanskje 6 år. Ahmad sank tungt ned i en af lobbystolene, som om benene hans havde givet efter fuldstændig. Antonio Salamanca fra Guadalajara. Ja, men hvordan kunne det vide det? Bedstefaren min rejste aldrig. Han var bare en mekaniker, som jobbede med biler i et lille værksted. Fordi, så Ahmad stille, stemmen hans tyk af følelser. Antonio Salamanca var min forretningspartner og nærmeste ven for 35 år siden. Lobbyen blev helt stille, bortset fra den myggesomming af klimaanlægget. Michael følte, som om han så på en film, der plottet netop havde taget en umulig vending, som trodsede al logik. Det er umuligt, hviskede José og ristede på hovedet. De må tænke på en anden person. Ahmad nåede lommebogen med skælvende fingre og tog ud et falmet og krøllet fotografi, som så ud til at have blivet båret i 10 år. Det viste en mye yngre version af ham selv, kanskje 30 år, ved siden af en meksikansk mand i arbejdsklæder. Bag dem rejste sig det skelettagtige rammet af et olietårn mod et ørkenlandskab. Bedstefaren din og jeg opdagede 3 oliefelt sammen i Saudi-Arabia i 1984, sagde Ahmad. Stemmen hans blev stærkere for hvert ord. Han reddede livet mit 2 gange. En gang fra en gaslækage, som kunne have dræbt os, og en gang fra banditter i ørkenen, som ville stjæle udstyret vort. José tog fotografiet med skælvende hænder, og så på ansigtet han genkendte fra barndomsminder. Det er definitivt bedstefar, men han var bare en mekaniker. Han jobbede med biler i Guadalajara. Han nævnte aldrig oliefelt eller Saudi-Arabia. Han var mye mere end en mekaniker, sagde Ahmad mygt. Han var en ingeniør, som forstod maskiner bedre, end nogen jeg nogensinde havde mødt. Han var min nærmeste ven, min bror i alt bortset fra blod. Vi skulle være partnere for livet, bygge et imperium sammen. Men en dag forsvandt han ret og slet. Forlot Saudi-Arabia uden et ord, uden at tage noget af pengene, han havde tjent. Vidste aldrig hvorfor. Brugte år på at prøve at finde ham. Leila kom nærmere faren sin og følte instinktivt hans angst, selvom hun ikke helt kunne forstå, hvad som skete. Papa, hvorfor gråter du? José tørkede øjnene, fortsat stirrede på fotografiet, som omskrev alt, han troede, han vidste om familiens historie. Bedstefar plejede at fortælle mig historier om ørkenen, om at jobbe med olie og møde folk fra fjerne steder. Jeg troede altid, de bare var eventyr, han fandt på.
De var ægte, sagde Ahmad bestemt. Alle sammen, hvert ord. Og José, jeg tror, jeg ved nøjagtigt, hvorfor bedstefaren din forlod Saudi-Arabia så pludselig. Han pausede og så direkte ind i Josés øjne med en intensitet, som fik vagtmesteren til at føle, som om sjælen hans blev læst. Bedstemoren din var gravid, ikke sandt? Med faren din? José nikkede langsomt med hovedet, hjernen han snurrede. Antonio valgte familie frem for formue. Han kom hjem for åvære med sin gravide kone, i stedet for at blive for åkræve sin del af oliefeltene, vi opdagede sammen. Ahmads stemme var tyk af følelser og beundring. Disse feltene er værd mere end $2 milliarder i dag. Ordene hængte i luften som en bombe, som netop havde eksploderet og forandret alt. Hvilket betyder, fortsatte Ahmad, stemmen hans blev stærkere og mere sikker, at familien din har ret til halvparten af alt jeg ejer. José så på Ahmad, som om manden netop havde hævdet, at månen var laget af ost, og tilbudt at sælge ham et stykke. Sir, med al respekt, jeg tror det har været en forfærdelig misforståelse. Familien min, vi er ikke nogen specielle. Vi har altid været fattige. Bedstefaren min reparerede biler for bønder, som knapt havde råd til at betale ham. Ahmad rejste sig fra lobbystolen med fornyet energi. Øjnene hans brændt med lidenskaben til nogen, som endelig havde fundet en tabt del af sjælen sin. José, bedstefaren din var en af de mest geniale mænd, jeg nogensinde har mødt i hele mit liv. Han kunne diagnostisere et motorproblem bare ved at høre det køre i 30 sekunder. Det var nøjagtigt den færdigheden, vi desperat trængte på oliefeltene, at forstå komplicerede maskiner, som andre ingeniører ikke kunne dekode, selv med uger med studier. Michael fulgte denne udvekslingen med økende forbavselse og en spirende erkendelse af, at hans $1 million forretning på en eller anden måde havde blivet helt sekundær til en 35 år gammel familiereforening. Bedriftsverdenen han forstod så godt virkede ubetydeligt sammenlignet med dette emotionelle jordskælvet, som udfoldede sig foran øjnene hans. Onkel Ahmad kom Leila ind med barndommens frygtløse nysgerrighed og trak insisterende i ærmet hans. Hvorfor er pappa så oprørt? Gjorde vi noget galt? Er de sinte på os? Ahmad knælte sig ned til hendes niveau igen. Stemmen hans blev venlig og beroligende. Nej, lille. Faren din lærer bare, at bedstefaren hans var en vældig vigtig mand, som hjalp mig at bygge hele virksomheden min for længe siden, før du blev født. Pappas bedstefar var vigtig. Leilas øjne udvidet sig med beundring og spænding. Pappa, du fortalte mig aldrig, at oldefar var berømt. Hvorfor fortalte du mig ikke, at han var speciel? José drog hændene gennem håret, og så helt overvældet ud af information, som omskrev alt, han troede, han vidste om familiens historie. Fordi jeg ikke vidste det, datteren min. Jeg var bare en gut, da han døde. For mig reparerede han bare biler og fortalte historier, jeg troede var opfundet. Ahmad tog smarttelefonen sin og blag gennem flere skærmer med lagrede dokumenter, før han viste José en guldnet avisartikel fra 1990. Se på dette. Jeg har opbevaret alle artiklerne om bedstefaren din i 35 år, håbede en dag at finde ham eller familien hans. Overskriften sagde, mexikansk ingeniør Antonio Salamanca forsvinder fra saudisk olieoperation. José læste med økende chok, mens artiklen beskrev bedstefaren hans som en genial maskiningeniør, hvis innovative teknikker havde revolutioneret olieudvindingsprocedurer i det fjendtlige ørkenmiljøet. Dette må være en anden Antonio Salamanca, insisterede José, selvom stemmen hans manglede overbevisning og hænderne hans ristede, mens han holdt telefonen. Det må være dusinvis af mænd med det navnet. José, sagde Ahmad varsomt. Stemmen hans bar vægten af 10 år med venskab. Hvad så bedstefaren din altid, når noget var ødelagt, og alle så det ikke kunne repareres? Uden at tænke svarte José automatisk. Ordene kom fra dybe barndomsminder. Ingenting forbliver ødelagt for altid, hvis du forstår, hvordan det skulle fungere i udgangspunktet. Ahmads ansigt åbnede sig i et bredt smil, fuldt af glæde og erindring. Han sagde den nøjagtige frasen til mig 100 gange på 2 år, vanligvis ret før han reparerede noget, som alle andre, inkluderet mig, så var umuligt at reparere.
Lobbyen blev helt stille, mens vægten af denne forbindelsen lader se over dem som et tæppe. Laila, som mellem de to mændene med økende spænding, følte, at noget transcendentalt skete, men forstod ikke helt omfanget af det, hun var vidne til. Selv om alt dette er sandt, sagde José stille, stemmen hans knapt over en hvisking. Det forandrer ingenting om livene vore. Jeg er fortsat bare en nattevagtmester. Laila og jeg overlever fortsat bare dag for dag, fra løn til løn. Ahmads udtryk blev alvorlig og bestemt, hans forretningsinstinkter kombineret med dyb personlig overbevisning. José, det forandrer absolut alt. Bedstefaren din tjente sin del af disse oliefeltene med sine egne hænder, sit eget geniale sind, sine egne innovationer. Han valgte kærlighed frem for penge, familie frem for formue. Men disse pengene var altid legitimt hans, og nu er de legitimt dine og Lailas. Michael fandt endelig stemmen sin etter det, som føltes som timer med forbløffet stilhed. Herr Al-Rashid, hvad betyder dette for vores forretningsaftale? Går vi fortsat fremover med investeringen? Ahmad så på ham med et let smil, som antydede, at deres forretningsforhold var i færd med at blive mere komplekst og interessant. Michael, jeg tror, vort forretningsforhold er i færd med at blive mere fascinerende end nogen af os forestillede sig. Men først må jeg rette op en fejl, som har forfulgt mig i 35 år. José ristet bestemt på hovedet. Hans stolthed og arbejdsmoralske kamp med den umulige muligheden, som blev tilbudt. Sir, jeg sætter pris på alt, de siger, men jeg kan ikke acceptere penge, som jeg ikke føler er mine. Jeg jobber hardt for det, jeg har. Jeg har altid jobbet for alt. Bedstefaren, din jobbede også for det, svarede Ahmad med stille intensitet. Og han tjente hver øre med blod, svette og genialitet. Den eftermiddagen insisterede Ahmad på at køre José og Laila personligt til lejligheden deres i sin elegante svarte Mercedes. Luksuskøretøjet virkede helt malplaceret i det beskedne nabolag deres, trak nysgerrige blik og viskede samtaler fra naboer, som sat på trappene, og barn, som lægte hinkelæg i den smale gaten. Det er her, vi bor, kungjorde Laila stolt og pægte på lejligheden deres på andre etage i en gammel rød mursteinsbygning, som havde set bedre 10 år. Den er liten, men pappa holder den vældig ren, og fru Rodriguez ved siden af lager de bedste empanadaene i hele nabolaget. Ahmad fulgte dem op den smale trappen. Hans dyre italienske lærsko ekkoede på de slidte trægulvene, som knirkede ved hvert trin. Inde i den lille lejligheden deres så han rundt med oprigtig interesse i stedet for dommen. José havde frygtet. Observerede de brugte møblerne, som José havde vedligeholdt omhyggeligt. Den organiserede bunken med Lailas skolebøger og lektier. Og det lille alteret med et fotografi af Lailas mor omgivet af flimrende lys og friske blomster. Kona, de var absolut vakker, sagde Ahmad mygt og studerede fotografiet med respektfuld opmærksomhed. Hun var den vakreste kvinden i verden, svarede José, stemmen hans tykke følelser, som fortsat føltes friske efter 3 år. Hun ville elsket at møde dem. Hun troede altid på Lailas potentiale mere end mig. Hun sagde, at Laila kom til at gøre noget ekstraordinært med livet sit. Ahmad lagde mærke til noget andet på den lille bokhylden, som fik ham til at slutte og puste. En gammel trækasse med intrikate arabisk stil udskæringer. José, kan jeg spørge, hvad som er i den kassen? José nølte et øjeblik, der atter tog han forsigtigt den dyrebare kassen med ærbødige hænder. Dette er de eneste tingene, jeg har fra bedstefaren min. Faren min gav mig den kort før han døde, så de var for vigtige til at kaste. Inde i kassen var det flere svart-hvidt fotografier, som havde falmet, nogle håndskrevne brev på spansk på tyndt papir og en liten metalgenstand, som fik Ahmad til at puste højt og gribe kanten af bordet for støtte. José, har du nogen anelse om, hvad dette er? Spurgte Ahmad og holdt metalstykket med skælvende fingre. En slags værktøj, antager jeg. Bedstefar bar den altid i lomme. Faren min, så han aldrig gik noget sted uden den. Dette er et tilpasset bord, som bedstefaren din designede, specielt for vor olieoperation i den saudiske ørkenen. Jeg har nøjagtigt det samme på kontoret midt i Riyadh. Han lavede bare 2 af dem i hele verden. En til ham, en til mig.
Ahmad undersøgte de håndskrevne brevene med økende spænding. Øgnende han scannede den falmede spanske teksten. José, kan du læse disse højt? José oversatte langsomt. Stemmen hans kvalt af følelser. Min kære søn, arbejdet i ørkenen er farlig, men vigtigere end noget jeg nogensinde har gjort. Jeg lærer mye om olieudvinding og avanceret maskineri. Min partner Ahmad er en god og hedersmand, men jeg savner dig og moren din forfærdelige hver dag. Hvis noget skulle ske med mig her, ved at jeg har lagt ikke noget værdifuldt for familiens fremtid. Han skrev om mig, hviskede Ahmad. Øjnene hans fyldtes med tårer, mens 10 år med undring over sin tabte ven pludselig gav mening. Efter alle disse årene tænkte han på mig. Leila havde lyttet stille til alt med det intense fokuset, hun bragte til sprogstudierne sine. Papa, betyder dette, at vi er rige nå som onkel Ahmad? José trak datteren sin nær brystet og følte vægten af beslutningerne, som ville forme hele fremtiden deres. Datteren min, penge gør ikke folk rige inde i hjertene sine. Kærlighed gør folk rige, da det virkelig betyder noget. Men onkel Ahmad siger, at oldefar tjente penge ved at jobbe hardt. Ville han ikke ligt, at vi havde dem, så jeg kan gå på gode skoler? Ahmad så på José med dyb respekt og øgende forståelse af mandens karakter. Datteren din er vis utover årene sine, José. Antonio ville absolut ligt, at familien hans var tryg, havde muligheder han aldrig havde, specielt Leila, med alle hendes utrolige gaver, som kunne forandre verden. José kæmpede med modstridende følelser, som rev hjertet hans. Hele livet mit har jeg jobbet for alt vi har. Jeg lærte Leila, at du tjener det du får gennem ærlig arbejde. Dette virker som veldedighed, som noget jeg ikke fortjener. Det er ikke veldedighed, sagde Ahmad med absolut overbevisning. Det er retfærdighed, som er 35 år forsinket. Bedstefaren din tjente disse penge med sine egne hænder, sit eget geniale sind, sine egne innovationer, som gjorde millioner af dollar muligt. Han valgte bare noget mere værdifuldt end penge, da han valgte at komme hjem til familien. Den kvelden, mens Ahmad forberedte sig på at forlade den beskidne lejligheden deres, gav han José et elegant visitkort med guldbogstaver. Jeg vil lade advokatene mine undersøge alt grundigt, men José, jeg vil, at du skal vide noget vigtigt. Enten du accepterer arven eller ikke, bedstefaren din var den bedste ven, jeg nogensinde har haft i livet. Og mødte dig og Leila føles som at genvinde en del af sjælen min, som jeg troede var tabt for altid. Mens de så Mercedesen forsvinde ned over den smale gaten med gamle bygninger, så Leila på faren sin med de vise mørke øjnene, som altid så ud til at se mere end et 7 år gammelt barn burde. Ja, papa, er du red for alt dette? José vurderede spørgsmålet nøje og ønskede at være ærlig med datteren sin. Ja, datteren min, jeg er red for, at alt forandrer sig for raskt. Men kanskje, sagde Leila tankefuldt og svingte den lille hånden sin i hans. Nogle ændringer er gode ændringer, som da jeg lærte arabisk og kunne hjælpe folk at forstå hverandre bedre. José klemte sin vis datter nær og lurte på, hvordan et 7 år gammelt barn kunne se livet så klart, når hans egen vision virkede uklar med usikkerhed og frygt. 3 dage senere kom Ahmad tilbage med en liten armé af advokater og en hav juridiske dokumenter, som dækkede hele Josés lille køkkenbord, forvandlede den beskedne lejligheden til et improviseret advokatkontor, som intimiderede José, men fascinerede Leila. Dokumentationen er absolut klar og juridisk uomstridelig, så Margaret Chen, Ahmads hovedadvokat, en skarp kvinde i en dyr dress, som snakkede med præcis autoritet. Antonio Salamanca var en fuldværdig og ligeværdig partner i Al-Rashid-olieoperationen. I henhold til saudisk partnerskabslov og internationale forretningsaftaler skulle aktierne hans have blivet automatisk overført til hans juridiske arvinger efter hans død. José sat over for dem fortsat iført det grå vagtmesteruniformet fra dagskiftet i kontorbygget, følte sig helt malplaceret blandt alle disse juridiske professionelle. Men han fremsatte aldrig noget krav. Han fortalte aldrig nogen i familien om dette partnerskabet. Hvordan kan vi bevise, at han virkelig ønskede, at vi skulle have disse penge?
Det negerer ikke hans juridiske rettigheder eller dine som hans direkte efterkommer, forklarede Margaret tålmodig og spredte finansielle dokumenter, som viste 10 år med profitberegninger. Værdien af din andel med akkumuleret fortjeneste og sammensat rente over 35 år kommer til omtrent 1,2 milliarder dollar. Tallet traf José som et fysisk slag, som tok pusten fra lungene hans. Det er helt umuligt. Folk som mig har ikke den slags penge. Det er mere penge, end jeg kunne brugt på 10 liv. Papa, sagde Leila fra sin plads på det slidte tæppet, hvor hun gjorde lektier, vekslede uanstrengt mellem engelsk og spansk, mens hun jobbede med forskellige opgaver. Du fortsætter også i folk som os, men kanskje vi er forskellige folk, end vi troede vi var. Ahmad smilte til hendes visdom med stoltheden til en favoritonkel. Leila har helt ret. Penge forandrer ikke, hvem du er inde i hjertet dit. Det giver dig bare flere valg om, hvordan du kan hjælpe folk og gøre verden bedre. Men José ristede på hovedet, overvældet af omfanget af beslutningene, han aldrig havde forestillet sig og måtte tage. Jeg trænger tid til at tænke på alt dette. Alt dette sker for raskt til, at jeg kan behandle det. Selvfølgelig, sagde Ahmad varsomt og forstod vægten José bar. Men José, det er noget mere, du burde vide om partnerskabsaftalen. Den inkluderede en speciel klausul om fremtidige generationer. Hvis Antonio havde barn eller barnebarn, som viste exceptionelle færdigheder, ville de være kvalificeret for yderligere uddannelsesstøtte og muligheder. Han gestikulerede mod Leila, som vekslede uanstrengt mellem flere sprog, mens hun fuldførte forskellige opgaver. Jeg tror, datteren din mere end kvalificerer for disse bestemmelserne. Hvad slags uddannelsesstøtte, spurgte José med en fars beskyttende mistanke. De bedste skolerne i verden, private lærere for hendes sprogstudier med morsmålstalere, universitet, hvor som helst hun vil gå, inkluderet Oxford, Harvard eller Sorbonne. Alt allerede betalt gennem partnerskabets fond, bare venter på, at Antonios familie skal kræve det. Leila så op fra lekserne sine med spænding, som skinte i hendes mørke øjne. Betyder det, at jeg kunne studere med ægte lærere i stedet for bare YouTube-videoer? De bedste lærerne fra hele verden, bekræftede Ahmad med et varmt smil. José følte sig helt overvældet af implikationerne af disse valgene. Jeg kan ikke tage så store beslutninger, som vil påvirke hele Leilas liv. Hvad om jeg vælger fejl? Hvad om disse penge ødelægger Leilas karakter og får hende til at glemme, hvor hun kom fra? Margaret lænte sig fremover med visdommen fra 20 år med at håndtere formuesoverføringer. Herr Martinez, kan jeg snakke ærligt? Jeg har håndteret arvesager i 10 år. Folk, som bekymrer sig for, at penge ødelægger karakteren deres, er vanligvis akkurat de, som håndterer dem bedst. Den kvelden, efter at alle havde dratt og de juridiske dokumenterne var trygt opbevaret, ringte José søsteren sin Maria i California. Du kommer ikke til at tro, hvad som skete med os i dag, begyndte han, og brugte mere end en time på at forklare den umulige situationen, som havde snudt livene deres på hovedet. José, sagde Maria, da han havde fuldført den utrolige historien. Husker, du var pappa altid så til os om Bestefar, da vi var barn. Hvad mener du nøjagtigt? Han sagde altid, at Bestefar havde muligheder til at blive rig i Amerika, men valgte familie i stedet hver gang. Kanskje dette er Bestefarens måde at sige fra himlen, at nå kan du have begge deler. Mens José la Leila i den lille sengen hendes den kvelden, stillede hun spørgsmålet, som havde tynget hendes sind hele dagen. Papa, hvis vi accepterer pengene fra onkel Ahmad, betyder det, at du ikke længere vil være pappa mi. Josés hjerte knak lidt ved sårbarheden i stemmen hendes. Datteren min, jeg vil altid være pappa di, uanset hvad som sker. Ingenting i hele verden kunne forandre det. Så hvorfor er du så red for alt dette? José vurderede spørgsmålet hendes med ærligheden, hun fortjente. Fordi jeg er red for, at hvis vi har for mye penge, vil folk behandle os anderledes. Jeg er red for, at du glemmer, hvor du kom fra, og slutter at bry dig om folk, som ikke har så mye. Leila tænkte på dette alvorligt. Hendes unge hjerne jobbede gennem komplekse idéer. Men pappa, jeg lærte arabisk for at kunne hjælpe andre folk at forstå hver andre. Hvis vi har penge, kunne vi ikke hjælpe endnu flere folk på større måder.
Igen havde hans 7 år gamle datter kuttet ret gennem frygten hans til kernen af det, som virkelig betyder noget. En uge senere, akkurat da José begyndte at acceptere forsigtig realiteten af sin umulige arv, forandrede alt sig igen på den mest ødelæggende måde mulig. Ahmad stormede ind i lobbyen i bygningen, hvor José metodisk vaskede gulvene under natskiftet sit, ansigtet hans mørkt og bekymring og knapt kontrolleret sinde. José, vi har et alvorligt problem, vældig stort, som truer alt. José slap umiddelbart moppen og følte problemer i Ahmads tone og kropssprog. Hvad slags problem snakker vi om? Nevøen min Khaled har officielt udfordret arven i retten. Han hævder, at partnerskabet med bedstefaren din aldrig var juridisk gyldig, og at alle pengene permanent skal forblive i Al-Rashid-familielinjen. José følte en forvirrende blanding af lettelse og skuffelse vaske over ham. Kanskje det er for det bedste. Kanskje alt dette var for godt til at være sandt fra begyndelsen. Absolut ikke, sagde Ahmad bestemt. Stemmen hans bar autoriteten til en mand vant til at kæmpe for det, som er ret. Dette handler om ren grådighed og familiepolitik, ikke retfærdighed eller juridisk sandhed. Khaled håber jeg dør, så han kan arve alt uden at dele. Ideen om, at du har et legitimt krav, truer alle hans fremtidige planer. Leila dukkede op bag José, havde netop kommet af skolebussen og bare fortsat den rosa rygsækken sin. Onkel Ahmad, hvorfor ser du så sint ud? Har nogen såret følelserne dine? Ahmad knælte se ned til hendes niveau og prøvede at kontrollere følelserne sine for hendes skyld. Nogen i familien min prøver at sige, at oldefaren din ikke virkelig tjente pengene, jeg vil give til dig og papa di. Men det er ikke retfærdigt, sagde Leila med den klare moralske visionen, som bare barn besitter. Stemmen hendes hævet se med indignation. Hvis oldefar jobbede hardt for pengene, der tjente han dem retfærdigt. Jeg er helt enig, lille, men når må vi bevise det i retten med advokater og dommere? José følte magen synke af frygt. Retssag. Jeg har ikke råd til advokater for at kæmpe mod milliardærer med ubegrænsede ressourcer. Du trænger ikke at bekymre dig for det, sagde Ahmad bestemt. Jeg tager hånd om alle juridiske kostnader, de bedste advokatene penge kan købe. Men José, det er noget mere du må vide. Khaled har ansat private efterforskere for at undersøge baggrunden din grundig. De prøver at finde alt de kan bruge til at miskreditere kravet dit. Hvad slags ting leder de efter? Ahmad nølte, tydelig ubehagelig med det han måtte sige. Immigrationsstatus, arbejdshistorie, alt som kan få dig til at virke uværdig arven foran en dommer. Josés ansigt hartnede af retfærdig indignation. Jeg er lovlig bosat. Jeg har aldrig brudt loven i mit liv. Jeg jobber hardt og betaler skattene mine i tide hvert år. Jeg ved det og tror fuldstændig på karakteren din. Men de stiller også spørgsmål ved Leilas færdigheder. De hævder, at et 7 år gammelt barn ikke kunne snakke arabisk så flyttende, som hun gør, uden en slags udarbejdet svindel eller træning. Dette gjorde José sint på en måde, som trusler mod ham selv aldrig kunne. De tror datteren min lyver om sprogfærdighederne sine. De vil teste hende formelt. Fuldstændig eksamen af universitetsprofessorer i lingvistik for at bevise, at færdighederne hendes er ægte. Leila trak i Ahmads ærme med total selvtillid. Onkel Ahmad, jeg er ikke red for at tage nogen test, de vil give mig. Jeg ved, at jeg virkelig kan snakke arabisk, og jeg kan bevise det. Ahmad så på José med respekt for det vanskelige valget, som lå foran. Beslutningen er helt din, min ven. Vi kan kæmpe denne juridiske kampen, men det vil ikke være let eller raskt. Khaled har ubegrænsede ressourcer og ingen moralske grænser for, hvad han vil gøre for at vinde. José så på datteren sin, som stirrede tilbage med total selvtillid og tillid til hans beslutningstaking. Hun troede på sig selv og troede på sandheden. Hvad ville ske, hvis vi ikke kæmpede mod denne udfordring, spurgte José. Kaldet for alt og verden for aldrig vide, at Antonio Salamanca var en af de mest geniale ingeniørerne i olieindustrien, eller at familien hans fortjener anerkendelse for sin bidrag.
José tænkte på bedstefaren sin, som havde forladt formuen for Åbli hos familien for 35 år siden. Så tænkte han på datteren sin, hvis ekstraordinære gaver fortjente alle muligheder til blomstre. Vi kæmper, sagde han stille, men med beslutsomhed, for bedstefars minde, for Lailas fremtid, for sandheden. Og Matt smilte med stolt intensitet. Der kæmper vi sammen som partnere. Faktisk, men ingen af dem indså, at Khaleds efterforskning allerede havde opdaget noget potentielt ødelæggende, som ville forandre alt igen. Den lingvistiske eksamen fandt sted på Columbia University i et hvidt og klinisk konferencerum, som intimiderede José, men så ud til energiser Laila med spændingen ved en akademisk udfordring. 3 distinkte professorer sat over for hans 7 år gamle datter, bevæbnet med optagsudstyr, evalueringsskemaer og åbenlyst mistænkelige udtryk. Dette er højst irregulært og uden præcedent, mumlede Dr. Sarah Williams, hovedeksaminatoren, mens hun justerede brillerne sine og stokkede testmaterialene. Teste et så ungt barn for sprogfærdigheder på universitetsniveau er helt uden for normale protokoller. Ahmad sat ved siden af José på observatørgalleriet. Begge mænd anspændte af forventning og beskyttende bekymring for Laila. Husk, hviskede Ahmad, de tester ikke bare hendes arabiske færdigheder. De ser efter enhver mulig grund til at miskreditere talentene hendes og hele sagten vor. Dr. Hassan al-Mahmoud, en morsmålstaler af arabisk og professor fra Universitetet i Kairo, begyndte eksamen med grundlæggende spørgsmål. Jente, kan du snille fortælle mig navnet dit på arabisk og forklare, hvorfor du er her i dag? Laila smilte selvsikkert og svarte på flytende og elegant arabisk, præsenterede sig høflig og forklarede, at hun følte sig hedret af at møde så distinkte professorer og håbede at demonstrere sprogfærdighederne sine. De 3 eksaminatorerne udvekslede umiddelbart overraskede blik. Dr. Al-Mahmoud fortsatte med stadig mere komplekse spørgsmål, avancerede grammatiske strukturer, sofistikeret vokabular, kulturelle kontekster, regionale dialekter og litterære referencer. Leila svarede på, vær ikke bare korrekt, men med den nuancerede sofistikering til nogen, som virkelig forstod de dybe kulturelle betydninger af sproget. 2 intensive timer med strenge tester, som ville udfordre graduate-studenter, samlede professorerne se i viskende konference, så af og til på Laila med forbavselse. Dr. Williams henvendte sig endelig til rummet med professionel autoritet. På 30 år med undervise i lingvistik har jeg aldrig mødt et barn med dette niveauet af naturlig sprogfærdighed. Laila Martinez demonstrerer ikke bare flyt, men kulturel forståelse og grammatisk sofistikering, som normalt kræver år med intensiv fordybningsstudier. Dr. Al-Mahmoud lader til med oprigtig beundring. Accenten hendes er bemærkelsesværdig autentisk for en ikke-morsmålstaler. Hun har på en eller anden måde absorberet udtalemønstre og kulturelle nuancer, som er ekstremt vanskelige at mestre selv for voksne studenter. José følte en bølge af stolthed så intens, at det bragte tårer til øjnene hans. Ahmad klappede skulderen hans i delt triumf og støtte. Men deres øjeblik af fejring blev pludselig afbrudt, da Margaret Chen stormede ind i rummet med presserende og ødelæggende nyheder. Ahmad, vi har et stort problem. Khaleds efterforskere har fundet noget alvorligt. Ahmads ansigt mørknede umiddelbart af bekymring. Hvad slags noget? De har opdaget, at Antonio ikke forlod Saudi-Arabia, bare fordi kona hans var gravid. Det var en anden grund, og den er ikke bra. Rummet blev helt stille. José følte isdande se i magen, mens frygt vaskede over ham. Hvilken grund, spurgte Ahmad stille og frygtede svaret. Margaret nølte, tydelig ubehagelig med lever denne bombshell nyheden foran José og Laila. De hævder, at Antonio var mistænkt for at stjæle værdifuldt udstyr fra oliefeltet, at han flygtede fra landet for at undgå tiltale for tyveri. José følte, som om han fysisk havde blidt slået i brystet. Det er absolut umuligt. Bedstefaren min var den mest ærlige manden, som nogensinde levede. Jeg tror på dig fuldstændig, sagde Ahmad bestemt. Hans loyalitet var urokkelig,
Men Khaled bruger denne anklagen til at argumentere for, at Antonio mistede enhver ret til partnerskabsfortjeneste, da han angiveligt begik tyveri. Dr. Williams og Colleen hendes så ekstremt ubehagelige ud ved at være vidne til dette intense familiedramaet udfolde sig i deres akademiske eksamensrum. Er det noget virkelig bevis for dette påståede tyveriet, spurgte José, stemmen hans ristet af følelser. Margaret nikkede dystert og producerede officielle dokumenter. Saudiske politirapporter fra 1990. De hævder, at Antonio Toc specialiseret på røvstyr værd $50.000. Ahmad rejste sig bråt, ansigtet hans blækt af chok og forvirring. Jeg må ringe nogen presserende telefoner umiddelbart. Dette giver ikke mening i det hele taget. Mens de forlod universitetet, gik Leila mellem faren sin og Ahmad, følte den tunge spændingen, men forstod ikke den ødelæggende kilden. Papa, gjorde jeg det bra på testen? Spurgte hun uskyldig. Du var perfekt, datteren min. Jeg er utrolig stolt af dig. Så hvorfor ser du og onkel Ahmad så triste ud? José kæmpede for at forklare, uden at ødelægge hendes tro på familien sin. Nogen folk siger, at oldefaren din gjorde noget galt for længe siden. Gjorde han virkelig noget galt, spurgte Leila med den rette fremfærdigheden, typisk for et 7 år gammelt barn. José så på datterens selvsikre ansigt. Jeg tror ikke, han gjorde det, datteren min, men nogle gange er ikke tro nok i retten. Ahmad sluttede at gå og snude sig for at møde de to med heftig beslutsomhed. José, jeg kendte bedstefarens din karakter hele mit voksne liv. Hvis han tog det udstyret, havde han en god grund, og jeg har tænkt at finde ud nøjagtigt, hvad det var. Men mens de gik ind i Ahmads Mercedes, lad ingen af dem mærke til den svarte sedanen, som havde fulgt dem hele dagen, eller telefonlinsen, som fangede hvert øjeblik af samtalen deres fra den andre side af gaten. Khaled al-Rashid byggede sagen sin metodisk, og var forberedt på at fuldstændig ødelægge Antonio Salamancas minde og familiens fremtid for at beskytte sin egen massive arv. Retssalen var fyldt med reporter, advokater og nysgerrige, da arvesagen nåede sin dramatiske konklusion. José sat ved siden af Ahmad ved sagsøgerbordet, hændene hans foldet fast i fanget, mens Khaled al-Rashid smilte selvsikkert fra den andre side af gangen, omringet af sit dyre juridiske team. Dommer Patricia Morrison bag om orden, mens hun gennemgik de endelige bevisende. Denne retten har hørt vidnesbyrd om Antonio Salamancas partnerskab med Ahmad al-Rashid, såvel som alvorlige påstander om tyveri. Før jeg afsiger min dom, er det nogen afsluttende udtalelse. Khaleds hovedadvokat rejste sig triumferende. Bevisene viser tydeligt, at Antonio Salamanca flygtede fra Saudi-Arabien med stjålet udstyr værd $50.000. En tyv kan ikke kræve partnerskabsrettigheder. Ahmads advokat var i færd med at svare, da retssalsdørene åbnede sig. En ældre mand med en stok gik langsomt ned gangen, støttet af en yngre kvinde, som tydeligt var datteren hans. Ære, råbte den gamle på engelsk med accent. Jeg har information om Antonio Salamanca, som denne retten må høre. Dommer Morrison så overrasket ud. Og de er? Mit navn er Mahmoud al-Kindi. Jeg var områdesupervisor i Saudi-Arabien i 1990. Jeg ved nøjagtigt, hvorfor Antonio tog det udstyret. Retssalen eksploderede i hvisking. Khaleds ansigt blev blegt, mens hans selvsikre smil forsvandt. Fortsæt, herr al-Kindi, sagde dommeren. Den gamle mandens stemme ekkoede tydeligt gennem den stille retssalen. Den 15. marts 1990 oplevede vor olieplatform en katastrofal trykopbygning. Sikkerhedssystemene svigtede, og vi havde en massiv gaslækage, som truede med at dræbe alle på stedet. Det vanlige evakueringsudstyret var ødelagt. Ahmad lænte sig fremover og huskede den tærende dagen med krystalklar klarhed. Antonio Salamanca tog det boreudstyret uden tilladelse, fortsatte Mahmoud, fordi det var det eneste, som kunne bore en nødudløbsventil for at forhindre en eksplosion, som ville have dræbt 43 arbejdere. José følte hjertet sit slå hardt, men sandheden endelig kom frem efter 35 år. Han jobbede i 18 timer sammenhængende under dødelige forhold
brugte det udstyret til at redde alle liv på den platformen. Da nødsituationen var over, var Antonio udmattet og dækket af olie. Han sagde, han drog hjem til sin gravide kone og aldrig ville komme tilbage til ørkenen. Mahmouds datter hjalp ham at snuse mod José. Antonio Salamanca stjal ingenting. Han lånte udstyr for at udføre den mest heroiske handlingen, jeg har været vidne til på 40 år i olieindustrien. Retssalen blev helt stille. Ahmad havde tårer, som strømmede ned over ansigtet, mens minderne flommede tilbage. Jeg prøvede at hindre ham i at dra, sagde Ahmad, og rejste stemmen hans knækkede af følelser. Jeg bad ham om at blive og kræve sin del af fortjenesten, men Antonio sagde, at familien hans var værd mere end al olien i Saudi-Arabia. Dommer Morrison så på Khaled, hvis dyre juridiske team frenetisk viskede sig imellem. Herr Al-Rashid, har de noget svar på dette vidnesbyrde? Khaled rejste sig langsomt. Al arrogance var helt tappet ud. Nej, ære. Da anser denne retten, at Antonio Salamanca var en fuldværdig og ligeværdig partner i Al-Rashid-olieoperationen, og at hans handlinger i 1990 var heroiske, ikke kriminelle. Hans arverettigheder overføres i sin helhed til hans barnebarn José Martinez og oldebarn Leila Martinez. Hammerslaget er kodet gennem retssalen, mens reportere løb mod José og Ahmad. Uden for retssalen løb Leila til faren sin med ren glæde. Papa, betyder dette, at oldefar var en helt? Ja, datteren min, sagde José og løftede hende op og snurrede hende rundt. Oldefaren din reddede 43 liv. Ahmad kom bort til dem med en mappe med dokumenter. José, det er en ting til. Jeg har tænkt på, hvad jeg skal gøre med partnerskabet fremover. José så på ham med nysgerrighed. Jeg vil etablere Antonio Salamanca-stiftelsen for uddannelsesfortræffelighed. Halvparten af arven går til familien din, og halvparten finansierer stipender for barn som Leila, barn med ekstraordinære færdigheder, som trænger muligheder. Leilas øjne skinte af spænding. Kan vi hjælpe andre barn at lære sprog, som jeg lærte? Alle sprogene, du vil undervise i, lovede Ahmad. 6 måneder senere stod José på kontorerne til Martinez Al-Rashid Educational Enterprises og observerede Leila lede sin første online arabisk klasse for barn rundt om i verden. Hun havde blivet den yngste sproginstruktøren i historien og underviste barn i 12 land gennem stiftelsens programmer. Papa, sagde Leila under en pause mellem klassene, tror du oldefar ville være stolt? José så på datteren sin selvsikker strålende og brugte gavene sine til at hjælpe andre, og der er der på det indrammede fotografiet af Antonio Salamanca, som nu hang fremtrædende på kontoret hans. Jeg tror, datteren min, at oldefaren din valgte familie frem for formue, fordi han vidste, at kærlighed skaber den største rigdommen af alt. Og nu, takket være onkel Ahmad, har vi begge deler. Ahmad dukkede op i døråbningen og smilte til scenen. Antonio sagde altid, at at forstå, hvordan ting fungerer, er nøglen til at fikse det, som er ødelagt. Jeg tror, han ville være forbløffet over at se, hvordan hans valg om at redde de arbejderne endte op med at redde fremtiden til så mange barn. Mens Leila forberedte sig på næste klasse, indså José, at nogle gange er den mest værdifulde arven ikke penge. Det er modet til at vælge kærlighed, visdommen til at hjælpe andre og troen på, at at gøre det rette altid fører til noget vakkert. Antonio Salamanca havde efterladt familien sin mere end penge. Han havde efterladt en arv af heroisme, medfølelse og kunskapen om, at sand rigdom kommer fra livene du berører og kærligheden du deler. Og i en liten lejlighed, hvor alt begyndte, smilte fru Khalil fra hjørnebutikken, mens hun så Leilas sprogklasse på tablettet sit. Stolt over at have spillet en liten rolle i at forandre verden, et ord af gangen. Likte du denne rørende historien? Hvis den rørte dig like mye som mig, giv en like. Abonner på kanalen for flere historier, som vil røre hjertet dit. Skru på klokka for ikke at gå glip af nogen. Fortæl mig i kommentarerne. Tror du kærlighed transcenderer døden? Har du nogen gang haft en uforklarlig oplevelse med kære, som har gået bort? Jeg vil høre historierne dine. Og ikke glem at dele denne videoen med den specielle person, som trænger at tro på mirakler og andre chancer.
Til næste historie, en klem fra hjertet.